Jo, velkommen til Baba Grill Gaming. We are back in business. I dag med lyserød hat. Det bliver sygt. Det er altså den sidste video her med Survival Showdown. I de forrige videoer vandt vi 3 gange og 2 gange. Jeg kan altså se, at vi har den lyserøde hat på. Det er Lir. Vi går i kujonhjørnet. Vi kan se, at vi spiller blandt andet mod Pac-Man og en krokodille. Og der er allerede 9 ude. Og vi er allerede videre. Yes. Indtil videre har vi altså været i finalen 8 ud af 8 gange. Altså 2 krokodiller. Det bliver spændende, om nogen tager boksen i dag. Uha. De bliver hurtigt efterladt. Ingen får den. Der var en, der blev tyret ud af banen. Og så er vi altså i finalen igen. Cosmic Clash. Det vides altså ikke, om den her game mode kommer tilbage. Eventuelt med nogle nye survival baner. Lige nu kan man spille Survival Shuffle, hvor man bare får en tilfældig overlevelsesbane. Men det her, det var altså en god måde at farme kroner på. Vi starter lige ved siden af krokodillen. Og han giver sig altså ikke en chance. Det var godt, vi kiggede bagud. Vi har 2 Talula. Så er det tid til at danse. Fra en vis Disney-film.
Nu er altså kun mig og en anden tilbage. Det her burde blive et win. Kan det gå galt? Vi kan altså ikke engang... ved ikke engang, hvor han er. Men der er altså ingen grund til at opsøge det her, hvis man tryharder. Fordi så kan man bare nemt blive skudt ud. Det er altså vigtigt at få en god start her. Det vil jo også betyde, at lyserød kommer på tavlen. Har altså brug for 4 sejre, hvis man skal overtage. For blå. Grøn fik jo 2. Blå fik 3. Han vinker, som om han prøver at spille venlig. Man kan også godt stole på folk 9 ud af 10 gange det her, men det er ikke sikkert, at de ved, at flere kan vinde. I Fall Guys gælder det altså om at finde den game mode, hvor man nemmest kan farme kroner på. Og da det her spil var her, den her game mode var her, så var det helt klart den her mode. Der vinder vi! Fantastiske scener. Jeg går altså ind i game 2 ud af 2. Vi starter på fortet. Altså vel at bemærke, at vi ikke er røget ud en indledende runde endnu. Og det vil altså ikke sige, at jeg aldrig har røget ud af de her runder. Det kan nemt ske. Men jeg har på det her tidspunkt lært de optimale måder at spille på. Så der skal meget til. Intet er bombesikkert. Man kan i hvert fald se, at bomben er meget sikker der. Vi mangler kun en. Og dermed går vi videre. Vi er kommet til anden bane i spil 2. Hvis den ellers lige kan beslutte sig for, hvor vi skal hen.
Ja. Man kunne måske godt have ønsket, at der var nogle bomber eller et eller andet, der lige spejsede den her bane op. Vi vil i hvert fald væde. Alt her på Barbara Grill Gaming er vi ikke røget ud nu. Propelguldmanden. Det er en skræmmende modstander. Lad os se, om han overlever. Der er i hvert fald også en soft ice. Jeg vil passe på den der chokolade. Bare hvis jeg var ham. Det er sjovt, at de ikke grabber ham. Det er en af de ting, der kan ske her. Vi er tæt på røvet. Måske skulle vi ikke have været så meget. Det var i hvert fald en tilspidset situation. En cowboy med en revhale. Det er altså også noget skræmmende. Vi er lige ved siden af soft icen. Propelguldmanden er der stadigvæk. Han er altså noget af en dårlig guldmand, der ikke kan stå stille. Der er altså ikke rigtig nogen, der røver ud her. Alle har ligesom forstået det. Se, der kunne man se, at han hæv boksen. Derfor er det farligt at stå oven på dem. Og der er så en timer på, så uanset hvor mange der røg ud, så når timeren er udløbet, så går man videre. Ja, og vi går til finalen. Den super sjove finale. Det var altså nummer 10 ud af 10 finale. I det her blå, grøn, lyserøde projekt. Hvilket sjovt nok også er farverne på hexagonerne. Det er dog tilfældigt. Skulle man tro. Dermed må det jo også være farligt at stå her på blå. Med blå fører. Nej. Jeg tror, der er en bananskrald. Det var så elendigt spillet. Det var en regulær fejl. Men guldmanden er altså også ude. Men det var en regulær fejl, det der. Der var ingen, der ramte mig eller noget som helst. Der er skal ud i morgen af Barbara Grill. Så der kan højst udlignes nu. Med det her nederlag.
Ja, vi går til spil nummer 3. Og der kunne man altså se, at der var en, der røg ud, uden han døde. Det er fordi, han forlod spillet. Det var simpelthen frygten af at se den lyserøde hat. Det gik stærkt. Det må næsten være rekorden på den bane. Heldigvis for det, så er vi hurtigt videre. Tilbage til fortet. Det er vigtigt at strække ud. Altså, der er 2 ting, man ikke vil tabe til. En med sådan en julehat der, som er AFK. Eller en med en grydehat. Man vil ikke tabe til en med en grydehat. Det er godt at se, at vi er lidt modige. Der står mange i midten. Lad os skyde dem ud. Der røg i hvert fald et par stykker der. Ja, endnu en final, og nu er det altså 11 ud af 11. Okay. Ja, det var her, at grøn mødte sit nederlag 2 gange. Det bliver spændende at se, om lyserød stadig har chance for at vinde 3, eller blå vinder lige nu. Allerede røget en ud. De overlevede altså begge to desværre. Øj. Den var sgu da... Den ændrede retning i sidste sekund. Det var fuldstændig vanvittigt, det der. Det så ikke ud, som om der var nogen fare på færd, og så... Bum, så røg vi ud. Jeg ved ikke, om man kan klage til nogen. Dermed kan lyserød altså ikke vinde. Kan kun komme på en delt anden plads. Det kræver en sejr i den sidste her.
Vi har altså 6 ud af 11 sejre. Og vi har været 11 ud af 11 finaler. Ja, ventetiden, den er ubærlig. Ja, nogle gange når den gør det der, så er det en god idé at genstarte. Den kan ikke finde serveren. Der er en eller anden grund til, at det ikke virker. Så er vi altså i sidste game her. Der gik 3 minutter før vi kom ind i et nyt spil. Det er også hårdt at være gamer og skulle gøre det underholdende. Der er så nogen, der tæver os herinde i hjørnet. Grunden til, at jeg gemmer mig, det er helt klart på grund af, at vi har kommet 11 ud af 11 finaler, så vil jeg ikke risikere ikke at lave fuldt hus simpelthen. Normalt, når man spiller solo mode, så er der jo 1 ud af 40 med, så har man 2,5% chance for at vinde. Her har man 5% chance for at vinde, men jeg vinder altså cirka 50% af gangen, så det kan godt betale sig at spille den her mode. Nu skal vi altså bare klare den her. Og så har vi været i alle finalerne. Vi var godt nok tæt på at ryge ud i den her den ene gang. Så helt fejlfri har vi ikke været. Der er sådan en badeand med. Og en krokodille. Ting, som er velkendte i et badekar. Psykoanden går amok. Det kunne altså lige godt have været os. Men med det, så har vi været i samtlige finaler. Vi har ikke set Bouncy Castle nok. Vi så den altså en gang med blå, som hvordan den tabte. Så med de finaler vi har fået, burde vi faktisk have vundet endnu flere. Men mange nederlagene er faktisk på den her bane.
Det var godt undvidet. Jeg ser ikke rigtig nogen forskel på den der, og så den i det forrige spil, som skiftede retning lige da jeg skiftede retning. Men det kan de altså gøre, men det var helt vildt sjældent det der. Der er kun 3 tilbage. Den rammer faktisk. Spændende om han det er desværre reddet. Nu kan jeg på ingen måde acceptere ikke at gå videre. Bare lad de andre slås. Det er så fint. Der var altså en ud. Og nu bliver vi jagtet af psykoanden. Vi slår væk. Okay, det kan næsten ikke blive værre, når vi bliver jagtet af sin badeand. Og vi vinder altså. Og dermed 2 ud af 4. Vi har altså lige et bonusgame her. Med det skin, man får i det nye Game Pass. Cyberkatten. Her mangler jeg altså kun en enkelt krone for at unlocke guldulven. Det prøver vi lige hurtigt at gøre her. Så burde vi jo have lige liv. Det er måske ikke den bedste måde at gemmes på og spille rockmusik, men det lykkedes altså at gå videre her.
ved at prøve at lægge nogle normale baner op, eller nogle af de specielle baner, som er der ugentligt. Der er nogle forskellige game modes. Det gik jo nemt nok. På 3 minutter er vi faktisk allerede i finalen. Altså, der er et eller andet med den her vulkanbane, som bare... Den kommer bare hele tiden i videoer. Det kunne være lidt mere sjovt med en variation. Så bare for at vise, at hvis man bruger nogle baner, så kan man også godt slå oddsene. Og gå videre næsten hver gang. Så han vinker faktisk. Det betyder, at han vil være rimelig. Så er det bare med at bekrige nogle andre. Det er, han er katteelsker. Det er altså heldigt, hvis vi kunne skyde med laserstråler eller et eller andet. Det kan man desværre ikke købe. Man kan ikke købe sig til fordele. Der skal det faktisk ikke være velkommen tilbage. Og det er ham, der vinkede, fordi så kan vi lige så godt slå prøve. Altså selvom det er altså lidt bedre at være eneste overlevende. Det er altså fedt, det her. Jeg tror nu alligevel i fremtiden, jeg kan spille mere underholdende, i stedet for at vinde. Eller måske blande det lidt. Tålmodighed bliver altså et vigtigt våben. Fall Guys. Så jeg kæmper for det. Det er altid slut. Det var kattens. Jeg bliver altså lidt længere for guldøven. God dag til alle.